Så tester jeg lige. Hej, så står jeg nemlig op oven på taget. Op på det, der hedder Tårnstudiet, fordi at der skal jeg i aften ind og lave sådan noget, som man kalder vært. Og det bliver rigtig spændende, fordi der kommer en hel masse, som skal optræde med forskellige ting og sager, musik og sådan noget. Det er lige herovre. Nu står jeg oppe på taget, men så kan man kigge derned. Hvis man lige går hen til vinduet her. Nu filmer jeg ned, der kommer nogen dernede. Der går nogle mennesker dernede, kan jeg se. Sådan ser det ud. Det er ret interessant. Og jeg ved ikke rigtig, hvem der kommer og skal optræde, men måske kommer der nogen til at lave musik med guitar og med klaver. Og måske så kommer der nogen, som filmer med kamera. Og måske kommer der nogen, der laver trylleri. De gør det nemlig nogle gange. Eller dans, fordi jeg har set nogle gange, at der skulle være mavedansere herinde. Og de er rigtig dygtige til at ryste med maven. Og så bliver det rigtig hyggeligt nemlig. Så det er rigtig godt, og der er rigtig flot heroppe. Det kan jeg rigtig godt lide. Man kan rigtig se ud over det hele. Helt over i solen og op for Codan-bygningen, som den hedder, den der bygning deroppe. Og så kan man også se planetaret, som ligner, at den har fået skåret toppen af, fordi den er helt skæv. Og et tårn. Og der er også nogen heroppe, hun prøver at gå underligt eller noget, jeg ved ikke hvorfor. Og så kan man se helt over på en Tivoli-karusel, der er langt væk. Ja, hun går underligt. Og så kan man også se ned på, man kan se ned i nogen, der bor hjem lige derovre. De har en lejlighed. Men det må man vist ikke filme ind i, tror jeg. Så står der en engel i grønt. Det er lidt underligt. For det nye teater, siger damen, der går underligt. Og så flyver der måger og det hele. Det er dejligt frisk luft, fordi det er i april måned. Og så kan man se, at der er også nogen, der har tagterrasser her ved siden af. Og så har de også nogle paraboler. Mange spændende ting. Men jeg tror, jeg vil lukke af lige for nu. Og så kommer jeg nok tilbage med noget andet senere, kan det være, når jeg har været inde og lave det der vært noget. Fordi at det kan være, at jeg har det helt sådan, at jeg har lyst til at filme noget mere på mine nye kamera her. Hej hej.